Hej. I dag er vi simpelthen bare lige for sjov. Ups. Nå. Okay, det er klar. Det er skov, men jeg synes, det ser bedre ud sådan. Ej, det var sjovt. Det tager jeg det. Nå. Det er med soldier. Det er ikke nice. Og jeg har min ven. Vitus. Det fik du. Og lidt, kan man kalde det. Jeg kan se lige derovre. Nå. Det er min pejler. Og det er min demo. Er det cool? Og den er lækker. Ej, det er sejt. Ups. Nå, det er min ingeniør. Ja. Det er min medic. Jubi, han sejler. Han er også en lidt grim hand. Han havde engang sejlet. Og det er min sniper. Han er lidt. Det er min spy. Nå, folk. Det var bare lige en lille video. Så ses.